dette afsnit på Kulturkanalen vil vi dykke ned i haven, klimaet og økosystemer. Christoffer Bruun fra Vestjyllands Højskole vil gøre os klogere på permakulturen. Velkommen til Kulturkanalen. Fordi altså, permakultur betyder jo ikke, at man elsker ukrudt. Så det var minimal jordforstyrrelse. Det her, det er sådan set det her mycelium, når man ser et billede af det. Altså, man kan godt, det er ikke sådan, det er ikke hemmeligt. Man kan godt, hvis du tager, for eksempel, vi har ligesom en permakulturhave, hvor der har været villahave i, jamen altså, 100 år faktisk. Der er der ekstremt god muld, så man kan sådan set godt se mycelium. Så har vi, så her står der diversitet, og jeg har så taget et billede af fuldstændig monokultur. Jeg kunne lige finde et godt billede af diversitet. Og grunden til, at jeg tog billede af en rødkløver, det er fordi, at vi kan jo skabe diversitet ved at lave et bed med flereårige grøntsager, hvor vi har en Sankt Hansurt, Stolt Henriks gåsefod, flereårige grønkål i det samme bed. Eller vi kan have forskellige grøntsager tæt på hinanden. Vi kan veksle dem, altså sådan almindeligt sædskifte. Og så kan vi have en efterafgrøde. Det kunne være rødkløver, som kommer ind der, hvor vi ellers bare smider vores spade og lægger os på sofaen. Oktober måned. Vild med dans starter. Jeg kigger på den have igen om et halvt år. Så det kan være med til at lave diversitet. Og nu ved jeg ikke, om I sådan... Altså diversitet, ligesom I ikke gider at spise det samme til aftensmad hver dag. Det gider bakterier sådan set godt, men alle bakterier, nogle bakterier vil gerne have én ting til aftensmad, nogle andre vil gerne have noget andet. Så vi har den her plante her. Bum. En eller anden grøntsag. Whatever. Og det er sådan, at så kommer der fra luften af noget carbon. Det kommer her. Og det er jo det, planten er lavet af. Men faktisk så er det sådan 70-80% af det. Det ryger ned i rødderne, så bliver det udskilt hernede som sukker. Det man kalder rødeksudater. Og det er bare sådan en fælles betegnelse for alle mulige sukkerstoffer, som planten den udskiller. Og det er altså dens gavebod, for den kan ikke flytte sig. Men det kan bakterierne. Så de her rødeksudater, det er det, bakterierne de får ud af at give næringsstoffer til planten. Nogle planter, dem vi kalder nitrogenfikserende, de går i symbiose med de her bakterier, der kan flytte og binde nitrogen. Mycelie kan fuldstændig fra svampe, kan faktisk også gå i symbiose og vokse ind i rødderne. Men det er gennem den der udveksling mellem rødeksudater, altså sukker til bakterierne, at planten får noget, og bakterierne får noget ud af det. Så det er win-win. Og så er det bare sådan, at det er jo ikke, altså sådan, du ved, en af de her, det er måske, det er McD, en anden er Burger King. Så har vi en eller anden, så har vi Monark herhen. Og alle de der bakterier har deres favorit plante, deres favorit rodeksudater. Så en plant vil tiltrække nogle bestemte bakterier. Og diversitet, det er bare godt, når vi snakker modstandsdygtighed. Det er sådan set, vi vil lave diversitet ovenover jorden for at skabe det nede i jorden. Så har jeg konstant tilstedeværelse af rødderne. Samme argument. Hvis jeg bare har jorddække om vinteren, hvis ikke der er levende rødder i jorden, altså de her bakterier, det er jo ligesom at have husdyr, ikke? Dem skal man ud og fodre. Man skal ud og røgte dem. På det her billede, der har John Steger taget et billede, hvor der går to køer ovenpå en mark, og så er der ligesom to køer nedenunder marken. Det er fordi, at når man sådan ser på, hvor meget biomasse af køer en mark kan bære, så kan man gå ud fra, at der er cirka lige så meget biomasse, i tons i hvert fald, ned i jorden. Og hvis vi har 6 måneder om året, hvor der slet ikke bliver udskilt noget sukker hernede, fordi vi ikke har nogen levende planter i jorden, så er det altså de der organismer, de begynder at blive lidt brødflår. Så det kunne være efterafgrøden der, vi plantede kløveren. Og så er der den sidste. Og det sjove er, at John Steger, han har kun taget de første 4 med den her bog. Og det er fordi den næste, den er nemlig, det er sådan en, som er irriterende.
specielt hvis man bor i et villakvarter. Det er jo integration af dyr. Og dyr kan så vanvittigt mange ting. Jeg var lige inde og tjekke det, hvor mange høns, tror jeg, man må have i Københavns Kommune. Inden for voldene, du. Hvor mange høns, tror jeg, man må have? Jamen, man må ingen have. 10. Men så skal man også, så må hanen heller ikke gale efter klokken 10 i weekenden. Og altså før klokken 8 om morgenen. Og det kan man jo komme udenom, hvis man har sådan en chicken guard, sådan en låge, der åbner af sig selv. Man behøver ikke altid ud i sin mameluke og åbne for hanen om morgenen. Det vil jeg sige var forholdsvis liberalt i forhold til, hvad man tænker på, hvilke regler, der gælder for husdyr i Danmark. Det er meget, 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 meget nemt at få lov til at have høns. Så lovgivningsmæssigt, der er det bare hip, hip, hurra. Nabovenskabsmæssigt, ikke not so much. Altså, det her, det er min egen høns, faktisk. Jeg havde sådan en, altså, et moras af alt muligt i sådan en ø ude i min have. Flytbart hegn, altså sådan noget net, sådan 50 meter, det ligner sådan en fodboldnet, så er der bare strøm i det. Så flytter jeg det, og så flytter jeg jo min høns i det. Og det der, det kan de altså fuldstændig lave til jord uden, fuldstændig sort jord, som er klar til at bruge til et eller andet. Det var vores får. Får er rigtig gode til at... Altså dyr er i det hele taget gode til at lave nitrogen. Så hvis vi har... Altså hvis vi har... Hvis vi har noget materiale, vi vil have forarbejdet, og have ændret på forholdet mellem carbon og nitrogen, så kan vi få nogle dyr til at spise det, og så pisse på vores mark igen bagefter. Så forstyrrer specielt drøvtyggere, altså får er okay, køer er optimalt. Jorden ved at gå og rive i det her græs, der er nogle rødder nede i jorden, der bliver ødelagt, formulder. Græsset bliver jo fastholdt på et vækststadie. Altså hvis ikke græs bliver afgræsset, så på et eller andet tidspunkt hen i eftersommeren, så bliver det bare gult og tørt. Så vi kan sådan set få græs til at binde meget mere CO2 ved, at det bliver afgræsset. Man siger, en permanent græs, der binder 1 hektar ca. 200 kilo CO2 om året. Det er jo også noget. Men hvis man på en hektar øger indholdet af organisk materiale i jorden, altså, og det er sådan set bakterier det hele under et, så har vi bundet... 16 tons CO2 i de øverste 10 cm, hvis vi har øget det med 1%. Og det er sådan, det er i klimapotentialet i regenerativt jordbrug ligger, fordi vi har så meget, vi er jo heldige, vi har så meget lortejord i verden, ikke? Som har et stort potentiale for at binde CO2. Så nu kommer min, jeg skulle så blive hands-on, så nu kommer min, gør det selv, nu kommer min selvhjælpsbog. 5 ting, I kan lave hjemme i jeres egen have. Og det første, det er, lav et lasagnebed. Så jeg har et billede af et lasagnebed, jeg selv har lavet i det gamle hus, jeg boede i. Så det er sådan, det ligner jo virkelig et Klondike, det her. Det var det så også. Gasfyr. Så det er jeg virkelig glad for, at jeg ikke bor i længere. Det her, det var min gamle hønsegård. Det her jord herude, det er bunden af først urtehave, eller grøntsagshave, eller hvad man kalder det. Og så havde de gået der i hele vinteren. Jeg satte elhegn, elnet rundt om det, sådan der i... Jamen, da vi havde høstet det sidste oktober måned. Og så gik de der, indtil vi skulle så noget igen. Og det her, det var så en udgangspunkt. Det jeg så gør, det er, det er jo ret sort. Der er ikke meget liv i det. Så tager jeg noget pap. Nogle gamle flyttekasser. Lægger ud på flyttekasser, det er jo kulstof. Så det er sådan rigtigt. Det er jo nærmest, der er jo ikke noget nitrogen. Det er simpelthen ren carbon. Og så dækker hele lortet til med flyttekasser. Altså nu havde jeg så vanvittigt meget tang. Det gode ved flytte eller ved pap, det er altså, at det forhindrer ukrudt i at gro op.
Altså det vil sige, at dine planter får simpelthen et forspring foran det. Så jeg tog så en masse tang at lave om på det. Det er sådan set mere karbon. Men det var fordi, jeg havde en masse tang. Og det behøvede jeg egentlig ikke. Her har vi bedet, efter jeg puttede tang på hele gøjemåret. Så lagde jeg kompost på. Det kunne jeg også have lagt direkte oven på min pap. Og så kompost ud over det hele. Og så, min erfaring er, at det der tang, som jeg kan hente, som er sådan noget flims nede fra Ringkøbing Fjord, det bliver meget hurtigt komposteret. Og så dækkede jeg det hele til med halm. Og en ting er jo, at halm har det der forhold mellem karbon og nitrogen, der godt ikke bliver nedbrudt så hurtigt. Men så er det også sådan, at for at, de organismer, der skal nedbryde det der materiale, for at de kan komme i kontakt med det, så jo mere luft, der er inde i dit materiale, jo langsommere vil det også blive nedbrudt. Fordi at regnorme, nematoder, bakterier, de lever hernede. De kravler ikke ud af jorden og henter et strå, der ligger i 10 cm højde. Så det er også noget af det, der gør, at det tager længere tid, at man bliver nedbrudt. Problemet er så, at det blæser væk. Når man bor i Ringkøbing, altså 2 uger, så var halvdelen af halen i hvert fald væk. Og så lagde jeg så min trædesten. Altså, jeg tager jo egentlig mit trædesten ind hver eneste år. Så de er bare lagt ud. Og det var jo fordi min kone, hun synes, det skulle se sådan lidt pittoresk ud. Fordi jeg kunne jo bare have gået over på halen. Altså om jeg tramper en sti her, eller om jeg lægger trædesten ud. Okay, de spreder måske trykket lidt mere ud. Det er bare et bud på, hvordan det der bede, det kunne se ud. Så anbefaling nummer 1, lav et lasagnebed. Det er lavet i corona kom. Jeg havde god tid. Det må være lavet i marts måned 19, eller hvad? 20. Ja, så det er lavet i marts måned. Og altså det, jeg så gør, det er, at jeg tager noget. Mange ting kan jeg faktisk så direkte i kompost, den der komposterede jord der. Hvis jeg har forspiret noget, der er større, så kan det godt være, at jeg prikker et hul ned gennem pappen. Gulerødder, det er noget skidt i det her, fordi det rammer det der pap. Det komposterer overraskende langsomt. Det vil I se, hvis I begynder at rode i det igen, det bliver efterår. Og gulerødder, de gennembryder sig ikke det der pap. Men altså, jeg havde så meget. Squash, salater, masser af gode ting. Så vil nogen sige, jamen får du ikke en masse snegle? Jo. Så det kommer vi lige tilbage til. Plant en efterafgrøde. Tag noget rødkløver. Puh, ud i jeres bed i oktober måned, når I er færdige med det. Og der er forskellen. Så kan man sige, jamen du sagde lige, vi skulle lave et lasagnebed. Ja, det er ikke samme sted. Lasagnebedet er godt, hvis man har haft den der fuldstændig, altså bare skvadderkål over alt. Senegræs, man kan ikke overskue det. Græsplæne. Så kan man lægge sin pap direkte oven på græsplænen og lave det her bed. Så har vi så gjort det i noget tid, så får vi det her vildt gode bed. Det vil jeg da ikke bare lade blive til græsplæne igen. Og en måde at beskytte det mod andre ting, det er ved at dække det med for eksempel rødkløver. Og man kan jo bruge myriader. Der er masser af efterafgrøder. Det gode ved kløver, det er, at det binder. Det er sådan rigtig god til at fixere noget nitrogen. Og så er den ikke alt for svær at komme af med igen på den anden side. Vi vil helst ikke have sådan noget. Vi vil ikke bruge ukrudt som efterafgrøde i vores bed. Og det der, det er bare sådan noget, man kan prøve af. Altså rødkløveren, det er jo sådan nogle rimelig små rødder. Og man kan lave sit bed ovenpå det igen. Hvis I har set Søren Vester, hvor han overbesøg Karoline og Tygo, så har de bare ligesom lavet lasagnebed på lasagnebed på lasagnebed. Man kunne også... man kunne også prøve... Altså, den kan man... Min erfaring er, at hvis ikke den har været der for længe, så kan man faktisk næsten rive det væk med en rive. Plant den efterafgrøde. Lav en kompostbunk. Jeg ser jo folk, der kommer med trailere med haveaffald ned på genbrugsstationen. De kører ressourcer ud af deres have, flytter det, giver det til kommunen.
sprøjter plænerens ud over deres græsplæne, NPK-gødning, kalk, alt det der, det kører de så ned i byggemarkedet og henter på vejen hjem, når de har tømt deres trailer og fyret ud i deres have. Eller så kører de noget kompost, som kommunen har komposteret, og så er de gået og samlet alt det der plæneafklip i plastikposer eller visne blade, eller hvad ved jeg. Og det er jo alle sammen ressourcer, som I tager ud af jeres system. Og I skal tænke på, at vi kan godt flytte ressourcer rundt i vores have. Så vi kan godt tage et eller andet, vi har høstet, putte det i vores kompostbunk, kompostere det. Vi kan tage noget, vi har høstet, give det til vores høns. Og så er det jo sådan set kommet ud af vores bed. Vi skal bare være sikre på, at vores design, altså vores regnskab i haven, samlet set ikke ender med, at vi har sådan et eller andet hjørne, hvor vi bare hele tiden tager materiale væk fra. Så det skal sådan over tid gå nogenlunde op. Så har vi jo en masse input. Altså der kommer jo alt muligt ind i vores have fra... Jeg kører ikke over til rideskolen. Jeg kører ikke over til min nabo og henter hestmøg. Det er der nogen, der gør. Men jeg giver jo min høns madaffald. Og så skider de, og det er jo masser af energi. Fantastisk nitrogen at komme ud af de der høns. Men stop, altså, du ved, ligesom sanktioner mod Putin. Sanktioner mod at køre haveaffald på genbrugsstationen. Stop med det samme. Komposter det i stedet for. Det er sådan en hot compost. Det vil sige, hvis man forvalter sin kompostbunk strikst, sørger for at sikre sig, at forholdet mellem nitrogen og karbon er godt, går ud med jævne mellemrum, vender det, så kan man få en meget høj temperatur. Det slår ukrudtsfrø ihjel. Og man kan få komposteret det meget hurtigt, så man kan meget hurtigt få noget kompost. Hvis I kigger på den der grønne plastikspand, jeg kunne få en fra kommunen i Ringkøbing, det ved jeg ikke, om I kunne, så er det sådan, altså bliver den hen over vinteren, bliver den fyldt op, så når det bliver varmere, og der kommer mere gang i de der kompostdorme, hvad den nu lever i det, så bliver den mindre igen. Og det er sådan set fantastisk. Jeg kan gå ud og fylde sådan en lille spand på hver dag. Og jeg kan nærmest ikke fylde sådan en der på et år. Så lav en kompostbunk. Nu skal jeg lige huske. Altså hvis man godt kan lide højbede. Hvis nu man ikke... Altså jeg er jo... Altså jeg gider jo ikke bukke mig ned. Jeg er sådan en, der samler mine børns legetøj op med fødderne, når jeg går og rydder op. Så jeg vil jo gerne have et højbed, og hvis man så er ældre end mig, så må man jo virkelig gerne vil have et højbed. Så det her lasagnebed, det skal jo ikke være nede på jorden. Hvis man har lyst til at gøre det nemt for sig selv, kan man godt lave det som et højbed. Et højbed har bare en tendens til at blive lidt mere udtørret, fordi det er hævet lidt i forhold til jordniveauet. Skaff et dyr. Det her det er et træ af vores dyr. Min egen høns. I kan se, jeg har sådan en mobil hønsehus. Hjul på. Der er ikke nogen bund i det her hønsehus. Det er det, som man kalder et hønseshelter. Fordi så skal jeg ikke gøre det rent. Så skider de bare ud på jorden. Du kan bare flytte det. Rart. Så har jeg mit elnet her. Og jeg har sådan et slagværk, som jeg har købt nede i Land og Fritid, som kan trække 40 km hestetråd. Så der er ikke noget, der kommer levende igennem det der hegn. Og jeg er jo ikke, altså mine høns, de må gerne flyve ud, hvis bare de flyver ind om aftenen. Det er jo ræve og gøjemøg udefra, som jeg holder ud med det her elnet. Børn, ja. Men det er jo med elnet som med brændeovn. En gang, så gider de ikke mere. Og så går de og griner lidt hver gang, at nogen af de her venner på besøg, der så får stød. Men altså, når børn bor på landet, så får de jo stød hele tiden. Altså, hest, kør, altså der er bare strøm alle steder. Løbeænder. Indiske løbeænder. 300 æg om året. Nogle inder, de har fremavlet den her and, og jeg ved ikke, hvad det ligner. Det ligner sådan en Charlie Chaplin, der går oprejst. Og det, de gør, bum, de gør mange ting, men de gør blandt andet det, at de sætter de her ænder på en lastbil, tusindvis, kører de ud til en mark, lukker ænderne ud i et par dage, videre til næste mark. Og hvis der er noget ænder, de kan, så er det at spise snegle. Og der er sådan en gammel perma-joke med, at du har ikke et snegleproblem, du har et andet underskud. Det står i alle permabøger.
Og det er fordi, at altså, hvis man har meget bunddække, man synes, nu får jeg problemer med dræbersnegle eller hvad ved jeg, så er det altså, at vi ringer til de der løbeænder der. Og det er sådan med løbeænder, de er sådan et meget panisk gemyt. Så jeg har sådan indtrykket af, at de altid en lille smule i panik. De skraber hele tiden og kan være lidt irriterende at få ind om aftenen. Det er med det som med alt. Når I får dem, luk dem ind i deres hus i en uge eller to, end og høns, så ved de, hvor de bor. Og så fodrer dem jo også, selvom man kan sige, at om årstiden, det burde måske ikke være nødvendigt. Og det er jo for, at de skal have noget at komme hjem til om aftenen. Det kan man jo relatere til i andre sammenhæng. Her, nu har vi så bare lige lavet en lille indhegning her. Nede ved vores sø, og det man skal vide, det er, at hvis man har sådan en sø der med ænder i, så bliver den altså noget snallerværk. Men det er bare vanvittigt godt at vande med. Fuld af nitrogen, fuld af næringsstoffer. Det er bare gødningsvand i første klasse, det der. Vi har jo i mange år, så havde vi bare sådan 6 løbeænder. De gik frit, så blev de lukket ind i deres hus om aftenen. Altså, det kan man lige se her. Og så en gang i oktober måned, så blev de typisk kørt ned. Altså, ude på Skraldhedevej. Duf! 6 ænder på én gang. Det blev vi så træt af, så nu er vi begyndt at lave noget, hvor vi... den permahave, som vi er inde i nu på det her billede, den har vi sådan set tænkt os at indhegne, og så lukker vi dem ud i den indhegnede grøntsagshave. Og det er ret smart at ikke bare have libitum. Fordi ænderne er mest effektive til at tage snegle, hvis de lige sådan får 2 timer. Nu er det nu. Og så ud og beder de igen. Så tramper de heller ikke. Altså, det er jo ikke med ond vilje, men de går ikke og spiser ens persille og sådan noget, men de kan godt trampe det ned. Og så har vi faktisk 2 grise. Det er den ene af dem. Og billedet taler for sig selv. Sådan her ser det ud uden for grisens rækkevidde. Sådan der ser det ud inden for grisens rækkevidde. Jeg har lige lavet vi er ved at opsætte et eksperiment her i dag. Det kan I komme ned og se om nogle uger, hvor de går og rydder et område. Så skal vi prøve at plante nogle forskellige slags hvede på forskellige måder, fordi hvede er ligesom det største problem sådan regenerativt, fordi man har ikke fundet ud af at dyrke det regenerativt endnu. Man er rigtig god til at lave majs, soja, men hvede den er svær, så nu prøver vi at lave en 5-6 forskellige opstillinger. Så lige nu går grisene så og roder, og så om lidt så kommer vi. Høns efter grise. Gris spiser ikke ukrudtsfrø. Så hvis man bare lader det her stå og ikke gør noget ved det, så vil der komme en masse ukrudt. Det vil der uanset, men hønsene, hvis man lige smider dem ind i et par uger, efter at man har flyttet sin gris, så kan de altså gøre rigtig meget ved det. Og det her var sådan et brombærkrat. Og bare hver eneste år, så fyldte det bare halvdelen af haven. Det var skide irriterende. Og så er vi så heldige, så sætter vi bare 5 elever til at klippe en weekend. Så kan vi ligesom holde det nede, ikke? Men så tænkte vi, altså, og det her, de der grise, det har de altså kunne sætte til livs. Så skaffe et dyr, så er det bare hyggeligt. Altså, jeg har det både med planter og med dyr. Sådan nogle ting, som tager tid, men man ikke kan æde. Altså, det der med at have en blomst, man kan kigge på og ikke spise, hvis man kunne have en blomst, man kunne kigge på og spise, det er bare spild af tid, ikke? Og sådan, sådan en gris her, den er jo det dejligste dyr, ikke? Så hvis man alligevel har en hund, eller som man ikke bruger til jagt, eller som førerhund, eller hvad ved jeg, så kan man lige så godt skifte den ud med en gris. Så kan den gå og pløje i ens have. Og vi har lige lavet kyllinger i en rugemaskine, og det er altså noget, ungerne de synes er sjovt. Så kommer det sidste. Tegn din have. Bum, du kan gå i gang i aften. Det regner. Det er frostvejr. Det er vinter. Ej, jeg sidder lige inden for at tegne min have. For det her det er min gamle have. Det er ikke mig, der har tegnet den. Fordi jeg har ligesom 20 elever hver eneste år, der skal designe en have. Så jeg har bare sådan 500 designs af min egen have. Det er min gamle have. Og nu kommer vi sådan set over i det her det sammenhængende permadesign. Så slutter vi i hvert fald med det. Og det er det, man skal tænke over,
når man tegner sin have, det er jo, hvor er det, jeg færdes henne? Hvor går jeg ud om morgenen, når jeg skal med min bil? Hvor er min vandhane henne? Der var faktisk ikke nogen vandhane på det her hus. Det lavede jeg så, men hvem fanden har et parcelhus på 220 kvadratmeter, 3000 kvadratmeter have uden en vandhane? Det er jo vanvittigt. Hvor kommer vinden ind? Vest. Der. Rigtig træls. Man gider ikke have et bed hernede i sin have, hvor man skal gå 100 meter ned hele tiden. Det er en omlægning af din rute ud til bilen, når du skal på arbejde. Ja, skolen ligger sig her, så jeg går bare ud der, ikke? Men hvis man nu kørte på arbejde. Så det er sådan set det, som havedesign handler om. Det er at placere sine ting. I permakultur arbejder man med zoner. Zone 0-0, det er du selv. Jeg tænker lidt, at man havde først fundet på zone 0, og så fandt man ud af, ej, dig selv, du skal også være med. Så må man kalde den 0-0. Og så slutter vi helt hernede i zone 5. Jeg har så haft min, om sommeren, når min høns ikke skal rydde noget bed, så er de gået hernede, det var skov, som var indhegnet 50-100 kvadratmeter skov, så er de gået dernede. Og de elsker at gå mellem træerne, laver stadigvæk æg, kan finde masser at spise. Og så herude kommer den vilde skov, hvor jægeren han bare går ud og høster dyr, og du går ud og sanker dine svampe. Du skal bare tage, kan man sige. Så det var mine fem do-it-yourself tag med hjem tips. Jeg har taget fire bøger med i dag. Vi har de to permakulturbøger. Denne her John Stika, det er alt, hvad man skal vide om jord. Det er jo lavet til, at amerikanske landmænd skal kunne købe den her og lære noget om deres jord. Fordi han har fået penge af Landbrugsministeriet til at lave den. Ja, det vil sige, han er sådan set gået på pension. Men han har i hvert fald fået penge af Landbrugsministeriet for at lære det, som han har skrevet i hans bog. Og så har vi den her. The Small Scale Poultry Flock. Og den ene kan være lige så god som den anden. Ham her, Joel Salatin, er jo en af USA's store permaguru, og Harvey Ossery, han er sådan en hønseguru. Men grunden til, at jeg tog den med, det er fordi, at her bag i bogen er der nemlig en tabel, som jeg meget, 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 meget tit bruger i min undervisning. Det er jo sådan, man altid siger, kan det svare sig? Jeg kan bare gå ned og købe kartofler i supermarkedet. Det er fandme da meget nemmere, end at gå ud i sin have. De penge, som de kartofler koster, dem kan jeg tjene på 10 minutter, hvis jeg arbejder ned på Statoil. Så det er jo en ting. Det er jo tidsforbruget kontra pris og sådan noget her. Men det er sådan med alle råvarer, man producerer ud i sin have. Også med æg. Den her tabel, det er æg. Det kunne have været salat. Det kunne have været grønkål. Det kunne have været hvad som helst. Energiindholdet i det, du spiser, varierer sjovt nok enormt meget, efter hvordan det er dyrket, hvor længe det er blevet opbevaret. Input og så videre. Og nu det her eksempel, det er så æg. Vitamin E i et buræg. Der er der en fjerdedel af det vitamin E, som der er i et frilandsæg. Og altså, det er så de her permafarm, så det er nok ikke sådan et frilandsæg ned fra Kvickly, men man kan se hver enkelt farm, som de har undersøgt her. Så der er altså en faktor 4 forskel på E-vitamin. Man tænker, burde æg ikke være ens? Det skal jo kunne lave en kylling. Beta-karoten, en faktor 8 i forskel. Omega-3-fedtsyre, 3 gange så meget i det her, de her frilandsæg, som han sammenligner med. Og grøntsager bliver nedbrudt hurtigere end æg. Altså fra at din salat kommer til at smage anderledes, og kommer til at have nogle andre næringsværdier, det går meget hurtigere, end et æg ændrer sig. Altså hvis vi bare snakker, hvordan det udvikler sig over tid. Så det er jo også jeg synes jo sådan set, at det er sådan set mit yndlingsargument. Fordi ja, det kan da ikke svare sig. Du kan da godt gå ned og købe nogle kartofler i supermarkedet. Det er bare ikke de kartofler, du kan dyrke ude i din have.